pre-race session i dag. Ja, det er onsdag, så det betyder, at det er intervaldag. Vi får lille ris, og det smasker vi lige lidt på imens, at filmen ruller. Ja, vi ved ikke, hvad vi skal løbe i dag. Det er et mysterie. Så det popper op her i midten. Vi ved det ikke endnu. Det kommer I til at finde ud af. Hvad har I løbet indtil videre? Hvad skal I løbe? Ja, vi skulle egentlig bare have løbet 1000 meter i under 3, men det blev til 2. Det var lidt for nemt. Ja, vi tager lige til. Okay, så vi skal faktisk købe vores ting i den lokale Kvickly, så det får I lige en rundtur i. Den er ikke fin, den her. I dag er det fredag. Der er 2 dage til, at vi skal løbe race. Og vi skal løbe 5 km, så lad os bare komme i gang. Ja. 3 stigningsløb. Og 5 km chok. Done. Jeg følte, jeg fik en god. Vi nyder lige en kokomel fra Lidl. De må gerne begynde at sponsorere os. Ja. Bare lige skriv til os. 100 meter stigningsløb. Den første i 16. Den anden i 15 og den tredje i 15. Så. God dag. Ja, benene føles egentlig meget godt. Så jeg tror, vi er klar til på søndag. Hej, 2, 1, nu afsted. Op på. Ja.